Mit navn er Peter Knudsen. Jeg er ingeniør, og jeg arbejder hos ingeniørfirmaet Wendler Sørensen i Hillerød. Se, jeg skal i dag prøve at forklare, hvordan man med den mindst mulige indsats kan sikre sig krystalklart poolvand hele ugen i sin private swimmingpool. Der er 3 begreber, vi ganske kort skal gennemgå. Det ene begreb, det er pH-værdien. Klart poolvand kræver en pH-værdi mellem 7,0 og 7,4, og det gør det hele ugen igennem, ikke kun i weekenden, når vi skal bade. Har man problemer med at opretholde en stabil pH-værdi, bør man få målt sin alkalinitet, som skal ligge mellem 80 og 120 mg per liter. Er alkaliteten for høj, kan man få uklart vand, og det vil være svært at justere pH-værdien. Den ryger tilbage til, hvor den var. Det frie klor i vandet, for at sikre sig, at der ikke kan leve mikroorganismer i vandet, og vandet hele tiden er vel desinficeret og oxideret, så skal man ligge på en fri klorværdi mellem 1 til 5 mg per liter. Inde i det her område, en alkalitet mellem 80 til 120, en pH fra 7,0 til 7,4 og en klorværdi fra 1 til 5, der vil man have fuldstændig krystalklart poolvand, så længe at ens sandfilter kører, og det bliver returskyllet jævnligt, så vil man ikke have brug for andre ting for at have perfekt pool. Traditionelt set i private svømmebassiner har det jo fungeret ved, at man flere gange i løbet af ugen målte klorværdien og justeret ind ved at tilsætte mere HTH-klor. HTH-klor, som produceres af Arch Chemicals i USA og som er godkendt til drikkevandsbehandling, giver jo et utroligt rent bassinvand. Hvis man ikke ønsker at bruge så meget tid på at sikre sit poolvand, så er der nu kommet en ny mulighed, som vi ikke havde for ganske få år siden. Den nye TempoStick 2S dispenser, som vi har udviklet sammen med Arch og Lonza Chemicals de sidste par år, giver muligheden for, at man nu, ligesom man gør i udlejningssommerhusene, kan kombinere sin HTH-klor med en sandeklar TempoStick, stadigvæk calciumhypoklorid, stadigvæk godkendt til drikkevandsbehandling og fra samme fabrik i USA. Se, ved at bruge TempoSticken, så kan man om lørdagen måle sin klor, sin pH, justere pH-værdien ned til 7,0, justere kloren op til for eksempel 3 mg per liter, og jeg skal nok demonstrere bagefter, hvordan man gør det. Og når det er gjort, så er det, at man så kan tilsætte sin TempoStick, og derved sikre, at man får den tilsætning af klor i ugens løb, som poolen forbruger. Dispenseren virker ved, at der er plads til 2 TempoStick inde i den hernede, og på ydersiden kan man justere, hvor meget vand der skal flow igennem TempoSticken. Jo mere vand der løber igennem, jo hurtigere går den i opløsning, og jo mere klor vil den dosere. Så der må man lige finde ud af, hvad der passer til ens pool og ens behov. Det vil sige, at vi er nødt til at starte lørdagen med, eller søndag, eller hvad dag man nu vil, og få målt sin vandkvalitet. Der er jo forskellige måder at måle med. Den ene, det er jo teststrips, og problemet med teststrips er jo, at de, som de fleste sikkert har erfaret, er utrolig upræcise, især på deres pH-måling. Det er svært at sikre rent vand, hvis man måler forkert, så den ser vi bort fra. Så er der den klassiske metode, som er en pool-tester, hvor man på den ene side måler pH-værdi, og på den anden side måler klor. Til det der bruger man en fenolrød tablet til at måle pH-værdi, og en DPD1 til at måle kloren. Et udmærket apparat, som giver nogle meget præcise målinger. Problemet kan dog være, hvis man har lidt svært ved at se farverne på skalaen, og til de mennesker, som synes, at man vil have en endnu mere præcis måling, og måske gerne vil kunne måle alkaliniteten også, så kan man i dag få en Scuba 2, som er et professionelt fotometer, men beregnet til privat brug. Her ved opstart, hvor vandet er rimelig uklart og lidt snavset, så vil der være et større klorforbrug end normalt. Jeg vælger derfor at lægge 2 TempoSticks ned i dispenseren. Jeg lukker låget, som er et børnesikret låg, således at man ikke ved utilsigtet brug
kan komme i kontakt med Tempustik. Der er 2 Tempustik i dispenseren, som jeg sætter ned i skimmerkogen og sætter ned i skimmeren. Og nu vil Tempustikken gå i opløsning, og så vil den afgive klor til vandet, således at vi forhåbentlig ikke behøver igen mandag, tirsdag og onsdag at tilsætte klor, men helt frem til næste weekend vil have klor nok i bassinet, hvorefter vi igen laver vores pH og klormåling og justerer op til en klor på 3 og en pH på 7,0. I starten, hvor man bruger den, indtil man finder den korrekte åbning af dispenseren, vil det være formålstjenligt at måle klorværdien et par gange i løbet af ugen, så man kan lukke lidt ned eller lukke lidt op for dispenseren, afhængig af om klorværdien er på vej op eller den er på vej ned. Får vi for høj klorværdi, så må man lukke lidt ned for dispenseren, så der kommer mindre vand til Tempustikken. Når man har fundet den rigtige indstilling til sin egen pool, så vil man nu have en yderst simpel metode til at sikre, at man i ugens løb opretholder et korrekt klorniveau og dermed har en fantastisk smuk pool